Hej, mit navn er Søren fra Napoleon. I dag skal jeg fortælle jer omkring vores Travel Q Pro 285 på Saxevogn. Grillen har et stegeareal på 285 kvadrattommer, og den har et gasforbrug på ca. 500 gram gas i timen, hvis man har tændt begge brænderne fuldt ud. Hvis jeg kigger ind i grillen, så har jeg en støbejernsrist, og støbejern har den egenskab, at det tiltrækker rigtig meget varme, så jeg har virkelig mulighed her for at lave nogle gode stregestreger på bøffen. Derudover er grillen inddelt med to separate brændere. Brænderørene hernede i, de er lavet i 304 stål, og der er selvfølgelig 5 års garanti på brænderørene. De to brændere, der ligger der en brænder i den ene side og ligger en brænder i den anden side, så hvis jeg ønsker at køre direkte grillning, så tænder jeg for begge brænderne. Ønsker jeg at køre indirekte grillning, så slukker jeg blot for den ene brænder, lægger kødet i den side, og så har brænderen til at køre i den anden side. Og det giver mig altså nogle muligheder med, at jeg kan lave kylling, eller jeg kan lave en steg, hvis jeg for eksempel er på camping, eller om står hjemme på altanen. Så grillen har rigtig mange muligheder. Grillen er monteret med Jetfire tændingssystem. Det vil sige, at der er ikke noget med, at man skal have noget batteri med ud, eller et batteri, der svigter undervejs. Men Jetfire'en har også den egenskab, at den er placeret ved siden af brænderen. Det vil sige, at der er ikke en sliddel på den, der går ind over brænderen, mens jeg bruger grillen. Og den fungerer ved, at jeg trykker ind på den og drejer på knappen, og så tænder den. Som I kan se, så har den et støbt aluminiumslåg. Det er rigtig højt låg, og det giver masser af mulighed for at have en steg ind under låget. Der er også et termometer påmonteret på grillen, så vi har mulighed for at se, hvor varmt der er inde i grillen. Når man køber den her grill og pakker den ud af kassen, så er den næsten samlet. Der er lige to skruer, der med, hvor man skal påmontere sidebordet, og så skal der en hjulaksel igennem nede ved hjulene, og så to hjulkapsler på, og så er man stort set klar. Jeg vil vise jer en rigtig smart feature, der er på den her grill, hvor jeg kan slå den sammen, og så tage den med på farten, hvis jeg skal bruge den. Eller bare, hvis jeg er på camping, og skal have den placeret over bag ved campingvognen, for at den ikke tager pladsen. Jeg skal lige lukke for låget her. Så slår jeg sidebordet op, sætter foden på hernede, for at den ikke glider fra mig og påvirker palen her. Sådan, så er den slået sammen, og jeg er klar til at køre med grillen. Kunne du tænke dig at se resten af vores Travel Q program, så gå ind på backyardliving.dk og prøv at se på de muligheder, der er. Rigtig god fornøjelse.